Hej, velkommen til Blomstervang. I dag der skal vi sætte net på Skærhaven, og det gør vi altså herhjemme hos os. Helt uden plastik. I stedet så bruger vi snor, jutesnor og en stærk dreng, der skal hamre pæle i. Er det ikke rigtigt, Axel? Jo. Jo, jeg har simpelthen fået mega godt selskab og hjælp til at få lavet opbinding af Skærhaven i dag. Så skal vi ikke bare komme i gang, så vi kan vise, hvordan vi gør? Jo. Vi har kun én mikrofon, jeg håber, I kan høre os. Jeg har lige luet hele Skærhaven her bag os, i hvert fald det meste. Og det meste er også plantet ud i min skærhave. Jeg mangler lige lidt til at fylde nogle huller, men jeg har heldigvis masser af planter på lager. Men det vi gør, i stedet for at bruge net, jeg har jo sådan nogle lidt skøre og organiske bede, så det er ikke så nemt at finde net til. Det er da klart det nemmeste. Men det vi i stedet gør, det er noget, der på engelsk hedder corralling. Og man kan bedst beskrive det ved at sige, at man zigzagger noget jutesnor ind imellem. Det skal vi nok vise. Er du klar, Axel? Ja. Ja, super klar. Ja. Ja, godt. I dag, der tager vi vi tager det store bed her, og vi starter her på, kan I se mit hoved? Sådan. Vi starter her på hjørnet med en pæl, og den kan du lige, prøv at se, hvis du rykker derover, så kan de se, hvad du laver. Sådan, så kan du lige banke den i. Og vi banker sådan set bare pæl hele vejen rundt, omkring sådan en meters afstand. Giver du en gas? Det kan godt være, du skal holde lidt ved den endnu, tror du ikke det? Ikke mere. Okay. Ja, sådan en meters afstand cirka rundt i bedet, og vi sætter dem for skudt over for hinanden, så man nemt kan køre noget snor ind imellem. Vi bruger en blanding af træstolper, som vi har brugt i nogle år, og tensorpæle, som jo holder for evigt. Nu har jeg bare brugt en masse af dem til bedkanter, så jeg har ikke så mange. Prøv igen. Jeg tror, det er okay, det der skat. Så nu må vi hellere bare komme i gang og få nogle pæle i jorden. Er du klar? Er du ikke sød at holde ved i noget tid? Ellers så skal jeg lige holde ved. Så, ja, jeg giver den lige et hammer. Fordi den skal lige... Kan du lige holde den? Så er det vist godt. Jamen, den skal godt ned i, for ellers vælter det jo bare. Godt? Nej, den skal så ikke dernede i. Så herhen. Den er nem at få i, den der. Den sætter du der. Nice. Ja. Godt. Kan lige hamre den helt ned. Sådan der. Den er ikke så rar at holde med. Er den lige ordentligt? Nej, jeg vil ikke have de fingre. Nej. Så. Godt, skat. Godt, skat. Hov. Der. Du er for stærk. Prøv at holde ved den, når du lige starter. Så er det altså nemmere at få den lige ned, ikke også? Så jeg kunne hamre på der. Ja, det var fint.
Nå, men Axel han er jo godt i gang med at få hamret alle pælene ned, og det er jo ingen... Det er jeg. Ja, det er du. Og det er ingen sag, når man har god hjælper på. Så er tanken, når man har alle de pæle, at jeg så har noget relativt tykt julesnor og en saks. Og så starter man egentlig bare sådan et vilkårligt sted. Jeg ved ikke engang, om I kan se mig. Kan I nu? Så starter man sådan set bare et vilkårligt sted, og så kører man egentlig bare zigzag ind imellem. Jeg plejer at starte med at tage runden hele vejen rundt, og så kører jeg ind imellem. Men vi skal lige have hamret alle pælene i, før jeg ligesom kan nå hele vejen rundt, men jeg kan da lige starte her. Og jeg kan egentlig godt lide at starte sådan ret lavt, fordi så får blomsterne støtte allerede ret langt nede. Der kan man også, hvis man bruger net, rykke sit net op efterhånden, som de vokser til. Jeg strammer godt til, og så kører jeg lige rundt et par omgange, så det ligesom holder sig selv. Jeg prøver at køre i nogenlunde samme højde hele vejen rundt. Det lykkes ikke altid. Det er jeg god til. Ja, det er du. Sådan noget der. Ja. Nu kan du lige koncentrere dig om at banke det i, du er i gang med. Der er et par bank. Mhm. Au, hammer du over fingeren? Nej, det var mere der, den ramte fingeren. Åh, Det var heldigvis ikke fuld gas på. det var godt. Det gjorde også kun lidt ondt. Gjorde det kun lidt ondt? Okay, det der var vist min. Jeg tror, den skal lidt længere ned, skat. Nej, jeg har lige målet. Nå, okay. De virker bare lidt høje herovre, synes jeg. I forhold til den anden side, skat. Det gør de ikke. Nå. Jeg har målt det hele. Okay. Mini-professor. Er det dig, der er mini-professor? Nej, det er dig, der er mini-professor. Nå, der er mini-professor. Jeg er store-professor. Nå, skal jeg lige hamre den der i? Var det ikke mig, der skulle det? Jo. Hold lige den her, så. Det var vist dig resten, tror jeg nok. Men det var vist det, vi aftalte, ja. Så. Og det gode er, når man lige har svinget den rundt om pælen et par gange, før man går videre, så holder den altså sig selv sådan rimelig stram. Jeg har jo gjort det ekstra besværligt. Ja. Jeg har gjort det ekstra besværligt for mig selv ved at lave de her organiske bede. Det ser heldigvis rigtig flot ud, men det er lidt besværligt, når man skal lave opbinding. Så var det det. Vil du lige holde den? Vil du købe an? Bytte købmand. Hvad var det, jeg ville sige? Ja, jeg starter med at køre hele vejen rundt. Upti. Og så binder jeg lige fast. Så hvis du lige vil klippe her, hvor min finger er. Her. Nu klipper jeg fingrene. Tak. Så binder jeg den lige fast, inden at jeg går videre. Man kunne sagtens gå videre. Jeg synes bare, det kan godt blive lidt meget, at man har gang i den samme snor hele vejen rundt. Altså både rundt og ind og imellem.
Nu er det 2 separate, så hvis der sker noget med den ene, så er det ikke så slemt. Her kan man se snoren hele vejen rundt, og en flot fyr. Ja, det er jo ikke fordi det er raketvidenskab, men hvis man ikke ved det, så ved man det jo ikke. Så først snoren rundt, og så begynder jeg nu at lave zigzag ind imellem, og det er egentlig det, der holder på blomsterne, og sørger for, at de ikke vælter. Og jeg har altså brugt den her metode i nogle år efterhånden. Altid til min dahlia gør jeg sådan her, og de sidste 3 år har jeg også gjort det med mine andre sommerblomster. Ja, man starter bare et vilkårligt sted, og det er, så binder jeg snoren her godt fast om en af mine pæle her. Bruger lige spejderknop, ikke Aksel? Ja. Og så er det klart nemmest, hvis man er 2, men man kan altså også godt gøre det selv. Jeg tager bare min snor, så kaster jeg den over, og så, ja, og så kører jeg den rundt om denne her pæl, strammer lige til, som jeg gjorde før, og så skal jeg over, så kan jeg for eksempel gå herned, og så strammer jeg rundt om, og så skal jeg jo et nyt sted hen. Jeg kan prøve at knække den. Så kan du bare lige tage den og holde godt stram, og jeg kommer over til dig, ikke også? Det handler egentlig bare om at få skabt nogle små rum inde i bedet, hvor blomsterne kan holde sig oprejst. Altså, de har noget at læne sig op af. Og det er 2 gange rundt, ikke? Jo, jeg kommer lige og hjælper dig, for jeg vil gerne have det. Sådan der. Ja, præcis. Så strammer vi godt til. Ja. Så, jeg tror, det var Og godt. så sådan der, ja. Og så kan du gå derover. Og du behøver ikke løbe, det er okay, vi har ikke travlt. Og vi kan også lige tage den derover. Ja. Tag den der, du er der, vel? Ja. Ja. Så strammer du til. Prøv at stramme til. Prøv at se, hvor meget løs der er. Ned til den. Ned til den næste. Den anden vej. Den der. Nej, det er rigtigt. Den skulle være ned til snoren. Så det er rigtigt der, hvor du er skal. Ned. Sådan. Ja, så kommer jeg. Det var også bare lige mig, der kunne lære at sige tingene på den rigtige måde. Det er okay, der sker ikke noget ved dem der. Se, og så strammer vi til. Sørg for, der ikke er noget, der bliver dumt. Det var stram godt til. Ja, nu klarer du det. Yes, og så en gang mere. Perfekt. Så kan jeg tage den igen. Så kan du gå derover. Over. Så lidt. Der. Du behøver ikke løbe, det er okay, skat. Det er bare sjovt med. Nå, okay. Der, ned til den. 2 gange rundt. Husk at have den stram. Ja, 2 gange rundt. 1. Og ja, en gang mere. Rundt, og så, ja, perfekt. Og så giver du den til mig her. Ups, nu kører det for os. Ja. Så kunne det da sagtens bruge. Ja, prøv bare lige at tænke, hvordan vi får det der sådan ret stort hul. Så bare lige se, hvordan vi kunne lukke det. Vi kan lige tage noget her. Ja, det handler simpelthen bare om at få skabt nogle små lommer, om man vil, som holder stilkene inden for en. Du kan måske lige binde herover. Ja, prøv at se. Hvis jeg nu binder derover. Ja. Ja, som I kan se her, har vi fået skabt en masse små lommer, om man vil, som blomsterne stikker op igennem, og så bliver de altså støttet af de her snore, som jo er samme princip som et net.
Jeg har løbet tør for snor, så jeg skal lige have lavet dem lidt mindre, for at det holder lige så meget, jeg gerne vil. For eksempel den her trekant, den er for stor, så der skal jeg lige have delt den op. Men jeg planter ret tæt, så jeg behøver ikke så frygtelig meget støtte. Hvad så, Axel? Tak for hjælpen. Hej. Tak fordi I så med på vores lille video, hvordan man binder skærhavplanterne op. Nu skal vi vist have en is, skal vi ikke? Når jeg lige har gamet, så min mor skal ikke bestemme, hvor meget jeg skal game. Det er sjovt, at han synger den sang, fordi det er jo faktisk Fordi mig. det er faktisk mig, der skal bestemme, hvor meget jeg skal game. Så med mine venner, og min mor skal ikke bestemme, hvor meget jeg skal game. Det er noget, han tror, fordi rent faktisk så er det mig, der bestemmer. Nå, tak fordi I så meget. Jo. Ja, det er godt. Til vi ses igen. Hej.